Hej, velkommen til min verden. I dag vil jeg fortælle noget om sukkersyge. Jeg har nemlig selv sukkersyge. Man kan også kalde det diabetes. Det er ikke særlig rart sådan at have det og sådan. Jeg synes at have diabetes, det er helt vildt dumt. Jeg hader det. Men når jeg ligger lavt, så elsker jeg det. Og så skal jeg slikke. Og så når jeg ligger højt og sådan, og jeg er ved at lege med veninderne, så skal jeg dem på SFO'en, sådan de hele tiden ned til mig, og du skal lige ind og tjekkes, sådan. Det er ret irriterende, når jeg er i gang med en god leg. Så ja, jeg hader det. Nogle gange har jeg det dårligt, når jeg ligger højt, og når jeg ligger lavt, så er det meget godt, fordi så nogle gange er jeg også dårlig, og så kan jeg mærke det, fordi jeg ligger lavt. Fordi det er på en speciel måde, jeg har det dårligt. Sådan at jeg er sådan lidt svimmel og ligesom sådan i maven. Nogle gange, når jeg ligger højt, så bliver jeg meget sur og irriteret og bare sådan, ja, så er jeg ikke lige til at holde ud og være sammen med. Jeg er blevet drillet i 0. klasse, men jeg havde sukkersyge med 2 piger. Men det er så overstået nu. Jeg er blevet venner med dem nu. Men mine veninder, bare kan de godt forstå det. Sådan, I ved, hvad jeg mener. Jeg skal også have noget, der hedder insulin. Sådan, så man ikke får det dårligt og sådan. Hvis man spiser noget mad eller slik, så stiger blodsukkeret, og så kan man godt få det dårligt. Hvis man ikke spiser noget eller får for meget insulin, så sænker blodsukkeret sig sådan ned. Og så kan man også godt blive dårlig. Og så kan man faktisk besvime, men det har jeg kun prøvet 1 gang. Hvis man besvimer, så skal man have noget honning, og så vågner man op igen. Hvis man har lav blodsukker, så skal man have juice eller druesukker, eller et eller andet sødt. Jeg synes, det er meget dejligt, når jeg ligger lavt nogle gange. Og så får jeg slik. Når man skal se, om blodsukkeret er højt eller lavt, så bruger man den her. Så tager man den her, helt ind der. Tager her, ind, ud, sætter sin finger på den der. Og så tager man den her, ind, så presser man. Og så tager man det her, og putter blodet på. Jeg skal lige tænke. Der findes også andre prikker, men det virker lidt på den samme måde. Den er høj. Den siger 14,9. Og det betyder, at det er højt. Det skal helst ligge mellem 5 og 8. Og nu skal jeg så have noget insulin. Der er nogen, som der har sådan en her. Så sidder der en nål herinde i, og så stikker de i låret eller i maven. Og så får de insulin med den. Jeg kender en, der har sådan en her. Sådan en har jeg så ikke, for jeg har en pumpe. Man kan ikke se den her, men den er herinde. Herinde, der er der sådan en lille beholder med insulin i, det herinde. Så trykker man på knapperne sådan, så man får insulin og hånden. Den her slange her, den går sådan herned. Det er sådan en nål, der er inde i min numse. Det går rigtig ondt, når den kommer i. Det er den, der giver mig insulin. Det er herindefra, ind til slangen og herned. Så kommer insulinen ind i kroppen på mig. Når man så skal have insulin, så trykker man helt ned i bunden på den her. Så der står det der. Så trykker man der.
Og så skal man ned til der står børnesikring. Så trykker du der. Går op til fra. Der igen. Så går man herind. Og så skal man så til at stoppe, hvad den sagde. Og den sagde 14,9. Så står der 14,9. Så taster man der igen. Og det skal man bare gå forbi. Og jeg skal ikke til sådan noget op i 0-tallet. Og jeg skal ikke have noget at spise. Men hvis man skal have noget at spise, så skal man teste noget op der. Så kan man videre der. Og den siger 1,0. Og det er fint. Hvis man ikke sådan synes, det er fint, så skal man lige teste op. Videre. Og det her behøver man ikke gøre noget. Så videre. Og så skal man gøre det samme, som da man tændte den. Nej. Nu skal jeg så slå låsen til, så jeg ikke kommer til at få insulin med et uheld. Hvis jeg kommer til at trykke på knapperne. Og så skal jeg trykke igen. Og så skal man trykke ned på til. Og færdig. Det er meget nemt. Hvis man har sådan en her, så skal man prikkes hver gang man har fået spist mad. Hvis man har pumpe, som jeg har, så skal man prikkes hver 3. og 4. dag, der er først skiftet pumpe. Og det her, det er så slangen, nålen, der kommer herind. Og jeg kan tro, det går, den kommer i. Men det er hurtigt overstået. Man bruger også sådan en her til det. Det er den her, man propper ind i her. Og så tager man den op og stikker ind her. Eller her i den her side. Og så er der sådan en her, som der sidder inde i pumpen. Det er den, der er insulin i. Og hej, vi ses i den næste video, jeg laver. Vi ses.